programmet på Viaplay og TV3 Plus. Manchester United og Ronaldo møder Everton. Østrøm. Jeg vil ikke se det nu. Så er muligheden her til Thorsteinsson. Han er ikke offside. Thorsteinsson! Han venter på længe. Og hvad vil her ikke? Nu er Strasbourg Tverskov, der kommer tilbage. Der skabes spillet. Ja, han ligger også fint ind. Og så er Uwe Sula Company, den bliver vippet ind af Svein Adam Gudjonsen. Bare nogen tilskuere. Pas nu på OB. Den kan han godt løbe på, Lindstrøm. Tverskov satte sig alt og får bolden. OB kontramulighed. Tverskov, der holder godt tempo og sender Sabi afsted. En god aflevering, godt medtaget af Sabi. Sabi ned mod Svebe, stadig Sabi. Og man kan sige, så prøv den op omkring Fagir her, og så løber omkring ham. Det er simpelt, men du er nødt til at have nogle længere afleveringer i luften. Få Kosul ind, så kan du bringe bolden 40 meter op. Tverskov får luft under, og det er Sabi! Ui, ej, jeg er sindssygt god redning. Og så, Djibali. Ja, til kamp om positionerne inden. Omkring forreste stolpe bliver den forlænget, og der til Bali! Udligning for OB! Overbelastning eller dosering eller andet, så synes jeg da, at han var det en af dem, der fyldte noget i landskabet i den her kamp. Men okay, nu i boksen, så skal det være bedre indlæg. Tverskov dyb mod Djibali, og snitter den forbi. Første. Jeppe Tverskov, de er jo gået over til en mere traditionel forsvarsformation, kan man sige, fra at spille med tre nede bagved. Så er det altså, nu to i dag, de spiller dernede. Ja, så. Nå, holdene går til pause lige om lidt. Der er et enkelt minut som minimum til, at det sker. Tverskov med en god bold, spredt ud til Oliver Lund, der er gået med. Han fortsætter med. Ja, og tanker. Vinterfod, der kommer folk med ind, og så vil han gøre det selv, men det er rigtig, rigtig godt forsvarsspil i Jeppe Tverskov. Godt spillet. Ja, det er rigtig godt spillet, og så er Sabi der igen, og Vindal i første omgang. Og de så i vindsyssel. Så prøver på det lige før, det her power drive, han har. Godt spillet. En fryg her. Det ender med at være en ganske hård takling fra Brumado. Han er... Det kunne være en opgave til næste Silkeborg-kamp, simpelthen at kigge igennem, hvor mange mål, der er kommet på baggrund af de her opspilsvalg fra forsvaret. Ja, Ertzek. Med det, vi har set i dag i hvert fald. Conboy. Kommer Oliver Christensen ud igen. Han kommer til at ligge på bolden. Den er ikke inden. Yes! Ui, Jensen til gengæld her. Esbjerg. Tverskov med plads til at føre den frem. Men jeg afleverer ingen tidligt ud mod Barrett. Jeg kan Barrett ud. Det er usammenhængende. Det er ustruktureret. Onyeka buller afsted. Forsøger at finde Marcondes, men den var så til gengæld læst. Og Tverskov, så får han en skade. Ja. Han var ellers mand, der... Han sidder bare tæt på den her gang, er det Tverskov, man har fået ubehind at føle. Så er der to mål op for OB. Man kan reducere her til Bali. Rammer ikke nogen. Skal jo... Det er fedt, der skal ikke spille fodbold om lørdagen. Nu skal de bare på teorikursus i stedet for. Her er et glimrende fremløb af Luarci, og også lige så glimrende forsvarsarbejdet af Jeppe Tverskov. Dårligt til gengæld. Ja, så bliver en seneste hjemmekamp mod Nordsjælland. 5.900. Tverskov fører bolden frem fra gæsterne. Løb af Nico Jacobsen. Der er plads ind til Mads Fryg her. Anders Gård Jacobsen forsøger med bord. De er dygtige defensivt. Jo, men det har også været effektivt, når de får
mulighederne. Det har da virkelig også været en meget, meget lige kamp. Dankersnag er op igen. Bundu får den ikke afleveret.